Okay. Radikale Venstre, klima- og miljøpolitik. Ja. Det er meget vigtigt for os, at vi får forbedret vores klima, fordi det er jo menneskerne, der selv har lavet sådan, at miljøet er i den her situation, så den har brug for vores hjælp igen. Og vi vil gerne have stabiliseret klimaet, så det ikke er så farligt, og det ikke er så... Altså, vi vil gerne have, at det skal stabiliseres. Ja. Og vi har en plan, 2020-planen, som går ud på, at vi skal have 40% mindre CO2-udslip i 2020. Fordi det mener vi lyder meget realistisk og er et godt mål at have. Vi går ind for, at der er en grønnere infrastruktur, og vi skal bruge intelligente energisystemer, så vi ikke bruger så meget strøm. Vi vil investere i vind, biomasse og biogas, fordi vi mener, det er vejen frem. Og så skal vi også have sænket CO2-udledning fra transport, landbrug og bygninger og affald, fordi det mener vi også er vejen frem i fremtiden. Radikale Venstre vil have, at Danmark skal tage klimaets ændringer alvorligt, for om 10 år er det for sent. Radikale foreslår en klimaplan for Danmark, hvor vi med hjælp af et grønt skattesystem, trængselsafgifter og en massiv investering i vedvarende energi gør en indsats for at vende udviklingen. Danmark skal være et godt eksempel over for andre lande, og det gør vi ved at sætte høje krav og udfylde de høje krav. Vi er en del af EU, og derfor skal vi hjælpe dem og forbedre vores klima, og det gør vi ved at fokusere ekstra meget på det problem.